Hej så, velkommen til Prezi. Det er, det er hovedsiden det her, og vi er allerede logget ind som Victor Eriksen, som I kan se her. I kan lave en bruger, det går meget hurtigt, og det er gratis. Så for at lave en ny Prezi, trykker vi på New Prezi. Og den skal loade lidt, og det er meget hurtigt faktisk, det tager ikke så lang tid. Og så her kan vi så vælge en baggrund til vores præsentation. Som, det kan jo være alt muligt forskelligt, men vi tager The Process. Og herinde der kan I se, der er allerede lavet en præsentation. Og her kan man trykke for at lave en tekst. Der skriver vi for eksempel hej. Og nedenunder kan man lave en undertitel, som vi kunne for eksempel skrive alt muligt andet. Og du skal bare klikke på skærmen for at skrive noget. Ja, så går vi ned på en af cirklerne her. Her kan du så skrive for eksempel ko. Og så hvis vi gerne vil vise en ko inde i den her boble, trykker vi på Images og ned på Google Images, som der bare kører fra Google. Så søger du bare på ko. Så tager du så den her ko. Lad os tage den. Vi tager den her ko. Og så kan man også, vi kan selvfølgelig godt have 2 køer i. Så tager vi en til ko her. Insert trykker man så. Og den her ko kan du så selvfølgelig gøre meget større. Og du kan lege lidt med det, ved at for eksempel heroppe i hjørnet kan du dreje lidt på koen. Kan den stå sådan her for eksempel. Og tryk på hånden, så kan du bevæge den. Så lad os prøve at køre vores præsentation. Trykker du på Present. Og så bruger du pilene. Du kan også bruge dine piletaster. Så kører vi der. Her har vi en ko. Her har den næste boble, som du kan selvfølgelig smide noget andet ind i. Og så kører du bare ellers din præsentation meget hurtigt. Og så er vi færdige. Tak for det. Tak for det. Done her.